Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre i Æderkoppens kapitel, vers 22. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha wa ilayhi tuqlabun. Wa ilayhi tuqlabun. Han vil straffe hvem han vil og være barmhjertig mod hvem han vil. Og til ham skal I sendes tilbage. وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Og I kan ikke tilintetgøre Allahs plan, hverken på jorden eller i himlen. Og I har ikke nogen ven eller hjælper ved siden af Allah. وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ وَلِقَائِهِ أُولَئِكَ يَئِسُوا مِنْ رَحْمَتِي وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Og de, som ikke tror på Allahs tegn og mødet med ham, har visseligt fortvivlet om min barmhjertighed. Og de vil få en smertelig straf. فَمَا كَانَ جَوَابُ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا اُقْتُلُوهُ أَوْ اِحْرُقُوهُ فَأَنْجَاهُ اللَّهُ مِنَ النَّارِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Og hans folks svar var kun, at de sagde, dræb ham eller brænd ham. Men Allah redde ham fra ilden. I dette er der vislig tegn for et folk, som vil tro. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. Og han sagde, I har kun taget jer gudbilleder ved siden af Allah på grund af gensidig kærlighed i denne verden. Men på opstandelsens dag vil nogle af jer fornægte de andre, og nogle af jer forbande de andre, og deres bolig vil være helvedes ind, og I vil ingen hjælper have. فَآمَنَ لَهُ لُوتٌ وَقَالَ إِنِّي مُهَاجِرٌ إِلَى رَبِّي إِنَّهُ هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. Men Lot troede på ham, og Abraham sagde, jeg flygter visselig til min herre, til han er den almægtige, den alvise. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Og vi skænkede ham Isak, og som sønnesøn Jakob, og vi gav profet dømmet og bogen til hans slægt, og vi gav ham hans belønning allerede i denne verden, og i den kommende vil han være blandt de retfærdige. Tak for nu, på gensyn.